Den over i Tuberkulose Street. Vi har fået tuberkulose begge to. Der er mange mennesker, der har fortalt mig, at bare gå til whiskymesse, bare gå til whiskymesse i Kolding, og så får det godt. Og nu er vi er vandret som slaver. Vi er lige blevet sat af diligence. Vi er lige blevet diligenceret. Vi er afsat fra den brødovske diligence. Det er fordi, vi ikke har de kontanter nok, jo. Det er på grund af vores attitude. Vi er blevet smidt af toget 2 gange. 3 gange. Vi tog toget 2 gange til Tåsinge. Den tidligere tog til Starby, til Tistrup. Og så tog vi hjem.